umuligt. Altså, det kan overhovedet lade sig gøre. Hvad hedder det? Er I klar? Og jeg lægger en video op hver dag. Der har været en intro nu her, ikke? Vi skal ikke lave... Jeg skal fortælle introen nu, ikke? Yes, Ja. og det fortæller du til det her kamera. Og du siger til? Ja. Og han er den hårde instruktør i dag. Og værsgo. En person bliver ekstremt sur og brokker sig til ledelsen. Han er utilfreds med forholdene på arbejdet. Han er det, vi kalder et tudefjæs, står på lageret. Chef, jeg vil have mere løn. 10.000. Han er firmaets mand, han er en dørmål, han siger ikke fra, han er sur, han sviner folk til, går hjem og ser nyhederne. Ja, han er bitter. Dagens gæst i dag er absolut ikke bitter. Han er udadvendt, smilende. Han laver mere tv end dig, han laver mere tv end mig. Undskyld, hvis jeg ikke får præsenteret noget sindssygt, men det her bliver sindssygt. Jeg har i dag med en af Danmarks absolut største tv-personligheder at gøre. Modeskaber, tv-personlighed, børnebogsforfatter. Han kunne lige så godt have været voldbud, men det er han ikke. Han har meget mere personlighed. Han har lavet over 100 programmer. Han er multikunstner. Han kunne lige så godt gå til keramik, men han vælger at være i Hollywood med os andre. Han vil gøre det, der hedder susen til tops. Han er bedre end dig til tv, og jeg er ked af at blære mig for meget på hans vegne, men han er den sygeste personlighed i verdenshistorien. Jørgen Bertelsen, mine damer og herrer. Tak. Så klapper I, som om det er Nordkorea. Så kraft, nu fyrer vi den af. Ja, tak. Det er jo en kæmpe ære at være her med dig, Jørgen Bertelsen. Jamen, tak for det. Jeg har jo, lad os sige det som det er, mig og Henrik har ligget søvnløs i nat, fordi det her, det er det make it or break it interview. Jeg forstår det nok. Hvad vil du betegne som en af dine største succeser? Jamen, jeg synes, der er så mange. Det er jo svært at vælge en, kan man sige, ikke? Jo. Altså, det er jo... Altså, men altså, Sidney Lee var jo en af mine gode venner, ikke? Jeg skal en krasse. Og jeg synes, det var fantastisk. Det var jo faktisk sådan, at Sidney Lee, han har åbenbart fulgt mig, inden jeg fulgte ham. Altså, jeg kender ham selvfølgelig godt fra tv, men altså, han har decideret fulgt mig og så videre. Så det var da lidt sjovt, ikke? Var du i testamentet? Altså, faldt der lidt af? Det vil jeg ikke afsløre. Nej, okay. Det er sådan lidt, du ved, ikke? Det er personligt. Ja, fordi der kan jo godt ligge nogle kroner der. Ja. Ja. Hvad hedder det? Jeg står der lige, Jan. Du er nødt til simpelthen at dreje dig lidt mere herover, ikke? Ja. Nå, herover, okay. Sådan der. Vi vil gerne se det smukke ansigt. Spørg ind til, om han har arvet bandanaen. Hvad hedder det? Hvor mange år har du lavet tv? Jamen, jeg har lavet det siden 2010. Hvor mange år har du lavet professionel tv? Hvor mange år har du lavet professionel tv? Det har jeg nok aldrig. Nå, okay. Altså, 15 år med... jeg vil sige, jeg er også ekstremt dårlig. Altså, jeg vil sige, meget af det, vi laver her, det er altså ekstremt dårligt. Noget af det er selvfølgelig også okay, noget af det er kedeligt, man kan sige, man kan jo ikke være opstemt hele tiden. Så vil det være et liv på Viagra, og alt vil være fest og farver. Ingen kan jo leve sådan. Det gør jeg da. Ingen kan jo leve sådan. Det gør jeg da. Er hver dag i dit liv, er det suverænt? Nej, men jeg vil sige, når jeg er på i medierne, så er jeg selvfølgelig på, og det er klart. Ja. Og så prøver jeg selvfølgelig at skabe en god stemning, ikke? Det kan nogle gange være svært, når jeg kommer fra mit normale job, kører hjem om morgenen, og så skal jeg lige lave et par tv-programmer, og så skal jeg videre lave nogle radioprogrammer bagefter. Og der må jeg indrømme, der er altså nogle gange, hvor jeg er tæt på at falde i søvn midt i interviewet. Er det det? Ja, okay. Hvis det er virkelig kedelige lokalpolitikere. Nej, det er på sin gang kedeligt, fordi det er jo bare fordi, jeg er jo træt jo. Jeg har været oppe om hele natten jo. Får du mange raserianfald så, når du er træt? Nej. Godt nu færdig dit møgsevin og sådan noget. Nej. Nå, okay. Nej, Altså, hvis jeg var træt, så jeg fyrer den bare af. Altså, Okay. hvis jeg, også fordi jeg har problemer med alt, mere eller mindre. Hvis vi skruer tid... Er du sød at gå ind og lige lave et nærskud? Du går sådan helt close-up, helt ind i ansigtet på Jørgen. Går sådan ind i billedet? Ja, bare ind i billedet, og så helt op, helt close, helt ind i hovedet på Jørgen. Og hvad hedder det? Så der jeg... giver du bare lige et øjeblik. Du Ja. fortsætter bare lige. Ja, jeg er jo vokset op som en kernesund mælkedreng i Valby. Valbys Bakker. Min mor kom ned lidt tættere på Jørgen faktisk. med mælkejungerne og... Tag det spørgsmål igen. Ja, vi er... Jeg er ked af det, men det er fordi, vi er også nødt til, Jørgen, have noget, der er tæt på, fordi du har en hud, som ingen andre har. tak. Og den skal ses. Altså, det Ja. er Jeg har Det skal lige været opleves. til ansigtsbehandling i går. Nemlig. Det har du. Nå, har du det? Det har jeg Var det faktisk. fedt? Ja, min kone, min kæreste, hun gav mig gaven.
Er det rigtigt? Ja, hun var så også så få selv, men jeg har aldrig prøvet det. Det var sådan en helt lang behandling. Rigtigt? Ja, hun var så også så få selv, men jeg har aldrig prøvet det. Det var sådan en helt lang behandling. Ja. Altså, Jeg halvanden gav time jo, eller sådan noget.